Og jeg vil sige det meget klart i aften. Now let me be clear. Let me be absolutely clear. Meget klart. Ask not what your country can do for you. Enhver må spørge sig selv, hvad kan jeg gøre? I served with Jack Kennedy. I knew Jack Kennedy. Jack Kennedy was a friend of mine. Ask what you can do for your country. Enhver må spørge sig selv, hvad kan jeg gøre? Senator, you're no Jack Kennedy. Altså Socialdemokratiet, det er ikke noget nyt, der lige er opfundet i går. Det er et gammelt hæderkronet parti. Vi er en samarbejdsregering. Vi læser en erklæring fra den danske regering til det danske folk. Vi er en samarbejdsregering. Den danske regering har under protest besluttet at ordne landets forhold under hensyn til den besættelse, som har fundet sted. Vi er en samarbejdsregering. Og det er befolkningens pligt at afholde sig fra enhver modstand over for disse tropper. København den 9. april 1940, T.H. Stauning. Vi er en samarbejdsregering.